Hej og velkommen til Simple One. Jeg har fat i en af klassikerne inden for Anatolians bækken sortiment. Et 18-tommer barisk crash. Et bækken, som er karakteriseret ved at være meget fokuseret og rent i klangen. Et forholdsvis lys bækken med et godt attack i. Et fedt allround, super fedt rock pop crash, vil jeg sige. Det her bækken, det vejer 1582 gram, har serie nummer A57 447. Og du kan selvfølgelig købe præcis det her bækken på Simple One.